Action! Og god dag igen, og velkommen til Morko TV. Jeg er John Olsen, og jeg er dansk YouTuber. Ja, der kender mig for YouTube. I har set mig før på YouTube, men måske ikke alle sammen klar over det. Ja, jeg er politiker også. Jeg er socialdemokrat, jeg er S-medlem, og jeg skal have mine læsebriller på her. Ja, det vil jeg godt lige lave en lille video om. Jeg har lige ved at uploade en video om ham den tossede mand, der hedder Rasmus Paludan, som påstår, han er politiker. Ja, jeg har jo været socialdemokrat i rigtig mange år. Jeg er S-medlem, og jeg har været, ja, der ikke kender mig fra Twitter. Jeg har været rigtig meget politisk aktiv i mange år og skrevet rigtig mange politiske tweets. Men jeg har ikke gjort det så meget nu, fordi alt det rod med mine penge har også betydet, at jeg er sådan gået i stå med mange ting. Også mit politiske er også gået i stå. Jeg har jo ønsket lang tid at være mere aktiv politisk. Og jeg har altid haft i tanker om, at mit Morko TV også skulle have noget med politik at gøre. Det er altså bare svært at optage politik, når man står i et, når vi rent personligt, de kender jo mit liv, jer der har fulgt mig på Twitter, I ved, hvordan jeg går og kæmper med min online-lån, og det har været sådan her. Ja, nu er vi at få noget støv i hovedet også. Det har været sådan her snart 3 år. Ja, jeg er socialdemokrat, det er jeg. Jeg er også S-medlem. Men jeg har desværre ikke rigtig været så meget aktiv i mit parti. Jeg har været enormt aktiv online på Twitter. Ja, jeg tror, at rigtig mange socialdemokrater, som bruger Twitter, de kender mig godt på Twitter. Og jeg har jo skrevet det i rigtig mange år. Så. Men jeg er ikke nogen kendt politiker på nogen som helst måde. Jeg har desværre ikke været så aktiv i mit parti. Socialdemokratiet, også personligt, også på grund af min økonomi, også på grund af alle de problemer, nu jeg har med min overvægt. Jeg har problemer med at komme rundt, jeg kommer ikke så meget rundt. Så jeg har ikke været med til, der er forskellige kongresser og ting, man kan tilmelde sig, som man bliver partiet sender invitationer ud en gang imellem, man kan deltage, ja, i forskellige arrangementer. Der har lige været et partiprogram, kongres var der, tror jeg, det må så have været sidste år. Jeg kan ikke huske det, men der sker en masse ting, som man beder, man kan komme til. Så har vi selvfølgelig også en lokale politisk afdeling, det der vores, ja, den lokale socialdemokratiske afdeling. Jeg er ikke medlem i Socialdemokratiet her i Løbetorbæk Kommune. Det har jeg bevidst valgt ikke at gøre, fordi jeg vil ikke så gerne flytte til en anden kommune lidt tættere på København. Så jeg med bevidst har jeg ikke blandet mig lokalpolitisk her i min kommune, jeg bor i. Jeg er også på grund af skattetal, så jeg er træt af at bo her, og jeg vil egentlig gerne flytte. Jer, der ved, kender mig, ved godt, jeg har pakket for 4 år siden. Jeg har pakket, og mine møbler er smidt ud og pakket. Jeg er klar til at flytte. Jeg kan flytte på få timer, det er sådan set derfor, jeg bor her. Fordi jeg er træt. Ja, Løgby Kommune fejler ikke spor. Jeg er bare træt, nu har jeg været her 10 år. Jeg kender ikke nogen i Løgby Kommune, og det er rigtig langt væk. Jeg bor 15 km fra København, og jeg bor, jeg tror, der er 9 km ud til Øresund. Der er sygt langt ud til Øresund. Ja, jeg har boet 9 år i Vedbæk. Jeg har boet 200 meter fra Øresund. Og før Vedbæk boede jeg i Helsingør. Der boede jeg godt nok i noget ude for. Jeg boede desværre i sådan noget noget der hedder Vapnergård, sådan noget kæmpe socialt belastet, berygtet område, der boede jeg. Det ligger 3 km fra byen, men jeg har så også boet ungdomsbolig nede i Helsingør, helt nede ved Helsingør Skibsværft. Så jeg har altså boet tæt på havet og vandet altid. Jeg har også boet i Aarhus 4 år, og jeg har boet i Struer. Et halvt år lige ude til Limfjorden, så jeg har altid boet tæt på vandet og havet, så. Men nu bor jeg 9 km fra Øresund. Og
det er ikke, ja, men Lyngby Kommune fejler ikke spor, så men jeg er bare træt af at bo her, og jeg vil ikke bo her resten, sige på den måde, jeg vil ikke bo her resten af mit liv. Men måske, det kommer altså til alligevel, men er der altså også grund til, at jeg bor, som jeg gør nu? Jeg har faktisk pakket mine ting ned for 4 år siden, og det var sådan set derfor, jeg begyndte at tale de der online-lån. Jeg har solgt også 40 kasser, det er jo ikke alle mine ting, jeg har solgt 40 kasser ting. Ja, jeg havde en masse møbler, jeg havde sofabord og spisebord og alle mulige møbler, og jeg havde her. Alt muligt, så solgte jeg jo 40 kasser ting og møbler på noget, der hedder Københavns Auktioner. Det har jeg fortalt dig, hvor jeg blev mega snydt. Alle mine ting blev solgt til 25 øre. Jeg har solgt 10.000 vis af ting til ingen penge. Og 40 malerier, mahognimøbler og 500 dele Binger Grøndals porcelæn, der blev solgt til 400 kroner. Så jeg blev, og så skulle jeg endda rykke for pengene, og så gik der et halvt år, før jeg fik pengene og sådan noget. Det. Så jeg har mistet mit indbo på den måde. Jeg havde over 100.000 kroner. Jeg havde også en masse mønter. Jeg havde 200 kilo mønter. Ja, som jeg har jo solgt så på blå vis, og så havde jeg noget masse modeljernbane med husen og mærkelig modeljernbane. Jeg har købt for mange tusind kroner, så det eneste jeg har beholdt mine frimærker. Ja, dem har jeg altså ikke solgt. De ligger her alle sammen, så jeg har altså alt muligt, mange tusind frimærker, der ligger her. Gamle frimærker, alt muligt med flotte motiver, så jeg skal kigge på en gang. Og min arsenblad. Tegneserier, det har jeg beholdt. Ja. Men nu kom videoen ud på et sidespor. Men jeg er altså socialdemokrat. Og jeg er altså S-medlem. Og jeg har faktisk tænkt på også, måske jeg stifter et nyt socialdemokrat. Der er jo så, fordi der er jo ikke Socialdemokratiet i Danmark, der har patent på at være socialdemokrat. Ja, man kan jo sagtens være socialdemokrat i Danmark, uden at mene, at Socialdemokratiet har den rigtige socialdemokratisk politik. Det mener jeg ikke altid, mit parti har, så faktisk, jeg står og overvejer selv, jeg stifter mit eget parti, der hedder Socialdemokratisk Folkeparti. Ja, SDF, Socialdemokratisk Folkeparti. Ja, muligvis jeg vil kontakte Indenrigsministeriet og få lov til at og få vælgerklæringer og til at lave et nyt socialdemokratisk parti i Danmark. Men ja, I kender mig liv her på Monko TV. Ja, jeg er der fuldt mig. I ved, hvordan mit liv er. Jeg har ingen penge. Og om det så lige er realistisk lige nu, og jeg går i gang med og skal stå ind på strøget og samle underskrifter til, og jeg skal være partileder for et nyt socialdemokratisk parti. Det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Ikke i år lige nu, og heller ikke næste år, tror jeg. Men det var sådan mine tanker. At jeg faktisk gerne vil stifte et nyt socialdemokratisk parti i Danmark. Ikke at jeg selv skal vælges ind i Folketinget. Der er nogle... Ja, det er jo på grund af mit liv og alt muligt. Jeg tror, det er så bedre, og jeg vil gerne stifte partiet og lede partiet. Men jeg tror ikke, det er mig, der skal i Folketinget for mit parti. Det er der en anden en, der skal, som er bedre egnet til det. Men jeg er altså politiker, jeg er socialdemokrat også, og så når jeg hører sådan en som Rasmus Paludan. Jeg ved rigtig mange børn og unge, de kender ham på YouTube, og jeg vil rigtig gerne lave noget om, nu er det ikke kun ham Rasmus Tossen der. Nu er det bare en video, jeg lavede om ham. Jeg har alle mulige andre videoer, jeg godt kan lave om forskellige politiske emner. Det kan være almennyttig bolig og kontanthjælpsloft. Alle mulige politiske ting. Men af jer, der kender mit liv og mit dagligdag, I ved, at jeg har måske ikke lige det store overskud til sådan nogle ting. Men nu har jeg altså lavet en video om Rasmus Paludan der. Ja, jeg håber, jeg har prøvet at være så flink imod ham, og jeg har afluret, hvad ham Tossen er, hvordan han er. Han er bare en provokatør og sådan en, der fornærmer folk. Sådan, at folk skal stå og hisse op og stå og skabe sig og hæve stemme, og så skal han stå der som bamsedrengen Rasmus i hans skudsikre vest, og sidde og grine af folk, de tænder helt af, mens han optager det.
og udstiller folk som idioter. Det vil jeg ikke gøre, for jeg har luret ham af, hvordan han er. Så han er en gal mand. Jamen, nu har jeg lavet en video, og jeg håber, I vil tage godt imod min Rasmus Paludan-video her. Som kommer online lige om lidt. Og cut.